Martin Nielsen, træner for U15-19 drenge. Vi står her, det er fredag aften, du står foran en bus. I skal til Jylland. Hvad er det, I skal? Jamen, vi skal over og deltage i DM for futsalhold U15. Man kan sige, at vi har været igennem en lang turnering med nogle indledende runder. En kvartfinale og så et Final Four-stævn her i sidste weekend. For at være helt ærlig, så har vi ikke brugt så meget tid på det, rent træningsmæssigt, men vi har lidt under huden fra sidste år, der gør, at vi har været gode, og vi har været rustet til det. Vi skal over møde fire hold derovre, der er os, og så er der Viborg, der er Ikast, og så er der Vandløs. Og vi har en semifinal i morgen kl. 11 mod Viborg. Vi ved ikke så meget om modstanderne, men vi forventer selvfølgelig, at vi går ud og spiller det, vi skal, og det, vi har været gode til gennem hele turneringen. Så håber vi, at det kan bæres frem til en eventuel finaleplads. Vi må være ærlige at sige, at pigeholdene er ofte repræsenteret ved DM. Det er ikke altid, vi har drengehold med derovre, så vi er jo rigtig stolte af, at I er kommet med derovre. Hvad er det for en oplevelse, som dig og dine drenge har set frem mod her? Jamen altså, man kan sige, at det handler om for U15-drenge, det er, at vi har haft en svær sæsonstart ved mig ved roret. Her synes jeg, at vi får lidt betaling for det arbejde, vi har arbejdet med. Drengene har fået en pokal sidste weekend, som de glæder sig rigtig, rigtig meget over, nogle medaljer. Vi håber selvfølgelig, at det kan være startskuddet til en rigtig, rigtig fin turnering her i det nye år. Ingen tvivl om, at vores fokus ligger selvfølgelig på det udendørs. Det er der, det går løs 2. april, der skal vi være klar til udendørs. Men vi tager det her med som en god tur for drengene, og også en god tur for at få noget sportsligt med derfra eventuelt. Vi har som sagt fire hold med ved DM, U15-19 drenge, så har vi U16 piger, U18 piger og vores tre hold. Har du et frisk bud på, hvor mange guldmedaljer vi kommer hjem med? Fire, så vil jeg... Kan vi komme hjem med tre, så vil jeg være rigtig, rigtig stolt. Men to, det vil da være... Det tror jeg vil være realistisk. Tak for det, og held og lykke, Martin. Tak for det.